Her er en lille fin bloklysholder, altså en lille kasse med et hjerte i, som passer til et bloklys, altså et stort stearinlys. Det kan selvfølgelig males, hvis man vil det. Her står den helt rå. Du skal starte med at finde det træ, du skal bruge. Vi skal have en bund, 2 gavle og 2 sider. Alle træklodserne skal slibes med korn 120, sådan så de her oprifter fra saven kommer af, og de pæneste sider vender vi selvfølgelig ud af. Nu skal vi lave et hjerte. Du finder den side, hvor du vil have hjertet i. Du finder midten ved at lægge en lineal fra hjørne til hjørne og lave en streg, og igen fra hjørne til hjørne og lave en streg. Der hvor de mødes har vi midten. Fra midten og 1 cm ud, sætter du 2 mærker. Du tager dine passer, og herfra laver du så cirkel med en diameter på 20 mm eller en radius på 10 mm. Med din vinkel laver du nu en streg fra undersiden af træet og op til midten. Og her sætter du et punkt cirka 15 mm op og laver en streg, der flugter med cirklerne, og nu har du så dit hjerte. Med et 20 mm bor borer du nu de 2 huller, og du saver resten ud med dekupørsaven. Hvis der er nogle små ujævnheder, så files de væk med en fin fil, og så sliber du dine blyantstreger væk og får den til hjertet til at se fint ud, inden du samler kassen. Du samler kassen med lim og små dykkere. Og så er du færdig med din kasse. Tillykke og glædelig jul.